hedder Bent Olsen og er jo fra Danmark. Jeg vil prøve at tale langsomt, og hvis jeg ikke husker det, så på en eller anden måde lige mind mig om det, for det er ikke så let. Men jeg prøver. Og jeg har 2 emner til i aften. Om vi når begge 2, det må vi så se. Men den første har jeg kaldt en speciel opstandelse lige før Jesu genkomst. Og begge emner har jeg hentet fra Den store strid, eller Mod en bedre fremtid, som den hedder på dansk nu, som også er det samme som Mod historiens klimaks. Men jeg vil gerne åbne her med en bøn, inden vi går i gang. Tak, himmelske Far, at vi som dine børn altid kan komme frem for dig. Og far, du ved, at vi længes efter og venter på, at Jesus snart må komme, at afslutte nød og elendighed i verden, og at vi kan se ham ansigt til ansigt og leve det liv, som vi er skabt til helt fra begyndelsen. Om du vil ved din hellige ånd tale til vores hjerter, at det, jeg siger, må kunne forstås både med sproget og også de tanker, som ligger bag. Tak, far, at jeg må lægge det i dine hænder. I Jesu navn. Amen. Som nævnt, så har jeg kaldt emnet en speciel opstandelse lige før Jesu genkomst. Som 7. dags adventister er et af vores fremtrædende trospunkter, at vi tror på Jesu bogstavelige, synlige genkomst. Det har jeg glædet mig til i mere end 52 år. Men som årene går, er det blevet mere og mere klart for mig, at jeg måske bliver lagt til hvile, inden Jesus kommer på himlens skyer. Det er heller ikke det værste, der kan ske, men alligevel vil jeg meget gerne være øjenvidne til at se skyen med Jesus komme nærmere og nærmere jorden. Den store skare i opstandelsen vil først, og det er så i gåseøjne, vil først se Jesus, når han er kommet på himlens skyer, og Jesus kalder dem frem af gravene. Selve optakten til genkomsten, altså de allersidste begivenheder, vil den store skare af hellige fra alle tidsaldre ikke se, for når Jesus kalder dem frem fra gravene, så er han allerede synlig på himlen. Men til min store glæde er jeg kommet frem til ved at studere Bibelen og Ellen Whites bog Mod en bedre fremtid, Den store strid, eller Mod historiens klimaks. Jeg er kommet frem til, at alle, som har tilhørt Guds restmenighed siden 1844, og som er blevet lagt til hvile i denne tro, at de vil få en helt speciel opstandelse lige før selve genkomsten. Så de sammen med de 144.000 bliver tilskuere til den største af alle begivenheder siden skabelsen, som bliver Jesu genkomst. For nogle år siden så jeg i bogen Mod en bedre fremtid, Mod historiens klimaks, at Ellen G. White beskriver, at der vil være 2 opstandelser af de hellige ved Jesu genkomst. Der vil blive for det første en speciel opstandelse af alle Guds børn, der er døde i adventstroen under den 3. engels forkyndelse, det vil sige siden 1844. Og dernæst den store opstandelse af Guds børn fra alle tidsaldre, beskrevet i 1. Thessalonikerbrevet kapitel 4. Det er 2 forskellige opstandelser, men med en meget kort tidsinterval imellem. Det drejer sig måske kun om timer, men dem i den specielle opstandelse vil se selve genkomsten side om side med de 144.000 levende, dem som aldrig vil erfare døden. Det bibelske fundament finder vi i Åbenbaringens bog og i Daniels bog. Åbenbaring 14 og vers 13, hvor Johannes får denne befaling.
Skriv, salige er de døde, som fra nu af dør i Herren. Ja, siger ånden, de skal hvile efter deres møje, for deres gerninger følger dem. Læg mærke til, at dette vers kommer lige efter den tredje engels budskab. Det er versene 9-12 i kapitlet. Og det indledes med, og jeg hørte en røst fra himlen sige, skriv, salige er de døde, som fra nu af dør i Herren. Dette vers udtaler en speciel velsignelse over en bestemt gruppe mennesker, dem som fra nu af dør i Herren. Det betyder dem, der har taget imod den tredje engels budskab og bevaret denne tro, men som ikke oplevede at se Jesu genkomst, fordi de blev lagt til hvile i Herren. Det er denne gruppe af Guds børn, der udtales en velsignelse over, og ikke alle Guds børn, som er døde efter 1844. Der er mange trofaste, søndagsholdende mennesker, som aldrig har haft lys over sabbatsbuddet, men tror på en løgn, at søndag er Guds hviledag. Det er ikke dem, denne velsignelse gives til, men til dem, som fra nu af dør i Herren. Altså dem, der dør i Herren, fra den tredje engels budskab blev forkyndt i 1844 og til nådens dør lukker. Lige inden Jesu genkomst vil Guds restmenighed gå gennem en trængselstid, som ikke har haft sin lige fra verden blev skabt, kaldet Jakobs trængsel. Profetiens ånd beskriver, at nogle af Guds børn vil blive lagt til hvile inden denne ildprøve. Blandt andet i Councils on Health, side 375, paragraf 2, og citatet som en helhed handler om bøn for de syge. At når vi beder om helbredelse for syge, så bør vi altid bede om, at Guds vilje må ske. Bede til ham, der kender slutningen fra begyndelsen, og derfor ved, hvad der er bedst for den enkelte. Og i citatet henviser der til, hvordan Jesus bad i Getsemane have, ske ikke min vilje, men din vilje. Og her kommer så citatet fra Councils on Health. Mange vil blive lagt til hvile i troen på Jesus inden ildprøven i trængselstiden, som vil komme over verden. Og nu citerer så fra Åbenbaring 14:13. Apostlen, det er Johannes, apostlen blev befalet at skrive, salig er de døde, som fra nu af dør i Herren. Ja, siger ånden, de skal hvile efter deres møje, for deres gerninger følge dem. I dette citat hedder profetiens ånd denne specielle velsignelse sammen med dem, som fra nu af dør i Herren. Det vil sige, enhver af Guds børn i restmenigheden, som under forkyndelsen af den tredje engels budskab dør, og derfor ikke er blandt de levende, der vil opleve Jesu genkomst. I bogen The Story of Redemption, side 384, bliver tidspunktet forklaret. Siden 1844, efter opfyldelsen af profetien i den tredje engels budskab, er verdens opmærksomhed blevet draget mod den sande sabbat, og et vedvarende stigende antal vender tilbage til at holde Guds hellige dag. Dette er profetiens ånd svar på, hvornår denne særlige velsignelse skal regnes fra, siden 1844. Den særlige velsignelse, Åbenbaring 14:13, salige er de døde, som fra nu af dør i Herren, er, at denne gruppe af frelste vil opstå i en helt speciel opstandelse i forbindelse med, at Gud udfrier sit folk i trængselstiden. Og fundamentet for denne forståelse finder vi i Daniels bog, kapitel 12 og vers 1, hvor vi læser: På den tid fremstår Mikael,
den store fyrste, der står ved dit folks side. Det bliver en trængselstid, som der ikke har været magen til, så længe folkeslag har været til. På den tid skal dit folk blive reddet, alle, der er indskrevet i bogen. Og her er det igen vigtigt, at vi ser den umiddelbare kontekst, som er kapitel 11 i Daniels bog, vers 40-45, der beskriver endens tid fra 1798 og så til Jesu genkomst. Kapitel 12, vers 1. På den tid fremstår Mikael. I den engelske King James, der står, shall Michael stand up. Det vil sige, Mikael, som er Jesus, griber ind i den kosmiske kamp og står på sit folks side, det vil sige på din og min side. Og så står der, det bliver en trængselstid, som der ikke har været magen til. Dette er Jakobs trængsel, som begynder, når nådens dør lukker, og de 7 sidste plager begynder at falde. Det er beskrevet i Åbenbaring 16. På den tid skal dit folk blive reddet, alle, der er indskrevet i bogen. Det vil sige, nu griber Jesus ind for alle levende hellige ved slutningen af trængselstiden. Det tidspunkt, hvor det ifølge lovgivning er tilladt at slå Guds sabbatsholdende folk ihjel, som er de levende hellige, der er indskrevet i bogen, der er livets bog. Og så fra kapitel 12, vers 2. Mange af dem, der sover i jorden, skal vågne, nogle til evigt liv, andre til forhåndelse, til evig afsky. Og her beskrives en opstandelse af 2 grupper. Nogle til evigt liv, og andre til det modsatte. Men læg igen mærke til konteksten, vers 1, hvor Jesus griber ind og redder de levende hellige fra Satans morderiske anslag. Og derefter siges der, mange af dem, der sover i jorden, skal vågne. Hvor mange sover i jorden? Ja, det gør alle, der er døde. For den første død er en søvn, både for de hellige og for dem, der har fravalgt Gud. Men det er ikke alle, der opstår i denne opstandelse, men mange af de døde hellige og mange af de ugudelige. For at forstå, hvem de mange er, så lad os først se på den sidste gruppe, dem, der vil vågne til forhåndelse og evig afsky. Det kan ikke være de ugudelige fra alle tidsaldre, for det sker i den anden opstandelse, som finder sted efter de 1000 år er gået. Derfor må det være en speciel opstandelse af ugudelige, som også er beskrevet i Åbenbaringsbogen kapitel 1 og vers 7. Se, han kommer med skyerne, og hvert øje skal se ham, også de, som har gennemboret ham. Alle dem, som fik Jesus korsfæstet, det vil sige de jødiske folks ledere, Pilatus og Herodes, og soldaterne, der naglede Jesus til korset, alle som hånede Jesus under forhøret og på korset, alle disse mennesker vil være en del af en helt speciel opstandelse. De vil blive oprejst fra graven og med deres egne øjne se, når Jesus kommer på himlens skyer i al sin herlighed. Og Jesus forudsagde dette, da ypperstepræsten Kajfas spurgte ham i Matthæus 26, 63. Sig os, er du Kristus, Guds søn? Og Jesus svarede, den næste vers, du sagde det selv, men jeg siger jer, herefter skal I se menneskesønnen sidde ved den almægtiges højre hånd og komme på himlens skyer. Og så et spørgsmål. Så Kajfas og alle de andre, der havde del i Jesu korsfæstelse, dette inden de døde? Nej,
men de kommer til at se, hvem det er, de dømte til døden, sådan som Jesus lovede dem. Altså, når Jesus fremstår, griber ind i Daniel kapitel 12, vers 1 og 2, og redder sit folk ved slutningen af trængselstiden, så vil der være 3 grupper mennesker, som er øjenvidner til Jesu genkomst. For det første, når trængselstiden slutter, vil der være en gruppe af levende hellige, som Gud har reddet fra dødsdekretet. Den lov, der giver enhver ret til at slå Guds sabbatsholdende børn ihjel, uden at pådrage sig skyld. Det har vi fra Daniel 12:1. Og det er den gruppe, som er omtalt som de 144.000, som jeg er overbevist om er et symbolsk tal. Og dernæst så er der en anden gruppe, de hellige, der er opstået til evigt liv i den specielle opstandelse. Alle dem, der siden 1844 er døde i troen på Jesus under den 3. engels budskab. Det har vi Daniel 12:2 og Åbenbaringen 14:13. Og så endelig den 3. gruppe, der hånede, spottede og dømte Jesus til døden. De er opstået i en midlertidig opstandelse, for de vil igen dø den første død sammen med de levende ugudelige. Daniel 12:2 og Åbenbaringen 1:7. Profetiens ånd har den samme rækkefølge, som vi finder her i Daniel 12 og Åbenbaringen 14, beskrevet i bogen Mod en bedre fremtid, eller mod historiens klimaks. Det er kapitel 40, det 3. sidste kapitel i bogen. Det hedder Guds folks befrielse. Og her er det så klart beskrevet, at jeg blot vil læse citaterne og knytte nogle få kommentarer til. Sidetallet, jeg henviser til, det er fra den danske udgave Mod en bedre fremtid, kapitel 40. Og kapitlet, det begynder sådan. Når de menneskelige loves beskyttelse tages bort fra dem, der adlyder Guds lov, kommer der i de forskellige lande en samtidig bevægelse, der går ud på at ødelægge og tilintetgøre dem. Når det fastsatte tidspunkt nærmer sig, vil folkene slutte sig sammen om at udrydde den forhadte sekt. Det vil blive besluttet på en og samme nat at rette et afgørende slag for at bringe den afvigende og bebrejdende stemme helt til tavshed. Og så lidt længere ned på side 516 og 517. Med triumfråb, hån og forbandelser skal onde mænd til at kaste sig over deres bytte, da et tæt mørke dybere end den mørkeste nat sænker sig over jorden. Så strækker en regnbue, strålende af glansen fra Guds trone, sig over himlen og synes at omkredse hver bedende gruppe. De vrede menneskemasser standser pludselig op, deres hånlige råb dør hen, målet for deres morderiske raseri er glemt. Opfyldt af bange anelser stiger de på symbolet på Guds pagt. Opfyldt af bange anelser stiger de på symbolet på Guds pagt og ønsker at gemme sig for det brændende lys. Lige et øjeblik. Ja, det er regnbuen, der kommer til syne. Tegnet på Guds pagt, at han aldrig mere ville udslette alle mennesker ved en verdensomspændende vandflod. Og så side 517. Det er ved midnat, at Gud beviser sin magt for at befri sit folk. Og så lidt længere henne. Midt på den mørke himmel er der et ubeskriveligt, herligt, skyfrit område, hvorfra Guds stemme, der lyder som en brusen af mange vande, siger, det er sket. Citat fra Åbenbaringen 16, vers 17.
Denne stemme ryster himmel og jord. Der kommer et vældigt jordskælv, så stort, at der aldrig har været magen til det, siden der kom mennesker på jorden. Det er Åbenbaring 16, vers 18, citat derfra. Og side 518. Grave åbner sig, og mange af dem, der sover i jorden, vågner, nogle til evigt liv, andre til forhåndelse til evig afsky. Og det der er citatet fra Daniel 12 og vers 2. Alle, der døde i troen på den tredje engels budskab, kommer herliggjort frem fra gravene for at høre Guds fredspagt med dem, der har adlydt hans lov. Og dem, der har adlydt hans lov, det er de 144.000, som aldrig kommer til at smage døden. Det er dem, som Gud slutter sin fredspagt med. Og læg her mærke til, at det ikke er alle døde hellige, der nu opstår, men kun, og det er så igen i gåseøjne, kun dem, der døde i troen på den tredje engels budskab, det vil sige de hellige af Guds restmenighed siden 1844. Og det er vigtigt, at vi forstår dette pointe, at det ikke er alle de retfærdige døde, der kommer op, men kun dem er i den her opstandelse, men kun dem, som er døde i troen på den tredje engels budskab. Og dette er den specielle opstandelse af hellige, som herliggjorte vil opleve sejren over Satan sammen med de 144.000 levende hellige. Dette sker inden den store opstandelse af alle de øvrige sovende hellige. Og herefter bliver dagen og timen for Jesu genkomst forkyndt. Læg mærke til det. Selve genkomsten, dagen og timen, den bliver nu forkyndt. Det er side 520. Guds stemme høres fra himlen forkynde dag og time for Jesu genkomst og den evige pagt med sit folk. Som vældig tordendrøn lyder hans stemme over hele jorden. Guds Israel står og lytter med blikket rettet opad. Deres ansigter oplyses af hans herlighed og stråler som Moses' ansigt, da han kom ned fra Sinai. De gudløse kan ikke holde ud at se på dem, og da velsignelsen udtales over dem, der har æret Gud ved at helligholde hans sabbat, lyder der et vældigt sejrsråb. Snart kommer der en lille sort sky til syne i øst, omtrent halvt så stor som en mands hånd. Det er den sky, der omgiver frelseren, og som på afstand ser ud til at være hyldet i mørke. Guds folk ved, at dette er menneskesøndens tegn, hvor der fortsættes. I højtidelig tavshed stiger de på skyen, som den nærmer sig jorden, og bliver mere og mere strålende, indtil den er en stor hvid sky, der forneden stråler som fortærende ild, og øverst er omsluttet af pagtens regnbue. Jesus kommer som en mægtig sejrherre. Undskyld mig igen. Og så på side 521. Kongernes konge stiger ned på skyen, indhyllet i flammende ild. Himlene ruller sammen som en bogrulle. Jorden skælver for ham, og alle bjerge og øer flytter sig fra deres sted. Det er så citat slut. Dette er en beskrivelse af Jesu genkomst. De levende hellige, kaldet de 144.000, ser dette betagende skue, og de står sammen med de herliggjorte fra den specielle opstandelse, det vil sige dem,
der fra nu af dør i Herren. Det vil sige, de af Guds børn, der er lagt til hvile siden 1844 i troen på den tredje engels budskab, og som er blevet oprejst fra dødens søvn. De er øjenvidner til Jesu genkomst, og står sammen med de 144.000, der er levende, hellige mennesker, der aldrig vil dø. Og læg mærke til, at først derefter sker den store opstandelse, som Paulus beskriver i 1. Thessalonikerbrevet kapitel 4, vers 13-18. Og først da beskrives den store opstandelse, og det er så på side 523. Mens jorden ryster, lynene glimter og tordenen ruller, kalder Guds søn de sovende hellige frem. Han ser på de retfærdige skrave, og i det han løfter sine hænder, råber han. Og dette er opstandelsen, som Paulus beskriver i 1. Thessalonikerbrevet kapitel 4. Vågn, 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 I, som sover i støvet, og stå op. Overalt på jorden hører de døde hans stemme, og de, der hører den, skal leve. Hele jorden vil genlyde af den vældige hær fra alle tidsaldre, stammer, tungemål og folk. Fra de dødes fængsel kommer de klædt i udødelig herlighed under råbet: Død, hvor er din brød? De levende retfærdige og de opstandne hellige forener deres stemmer i et langt, frydefuldt råb. Citat slut. Og derefter bliver de hellige, det vil sige de levende hellige, det vil sige de 144.000, og dem fra den specielle opstandelse, sammen med alle dem fra den store opstandelse, taget med til de himmelske boliger, som Jesus har beredt for dem. Og på side 523-24, der læser vi: De levende retfærdige forvandles i et nu, i et øjeblik. Ved lyden af Guds stemme bliver de herliggjort. Nu bliver de udødeliggjort, og sammen med de opstandne døde bortrykket for at møde Herren i luften. Det er det beskrevet i 1. Thessaloniker 4:17. Engle samler hans udvalgte fra de 4 verdenshjørner, fra den ene ende af himlen til den anden. Små børn bliver af hellige engle lagt i deres mødres arme. Venner, som døden så længe har adskilt, bliver forenet for aldrig mere at skilles, og med glædesange stiger de sammen op til Gud. Da de første kristne blev urolige over, at nogle af deres trosfæller blev lagt til hvile, og ikke opnåede at se Jesu genkomst, så skrev Paulus disse trøstende ord i 1. Thessalonikerbrevet kapitel 4, vers 13-18. Brødre, vi vil ikke, at de skal være uvidende om dem, der sover hen, for at de ikke skal sørge som de andre, der ikke har noget håb. For så sandt som vi tror, at Jesus døde og opstod, vil Gud også ved Jesus føre de hensovede sammen med ham. For det siger vi jer med et ord af Herren. Vi, der lever og endnu er her, når Herren kommer, skal ikke gå forud for de hensovede. For Herren selv vil, når befalingen lyder, når ærkeenglen kalder, og Guds basun gjalder, stige ned fra himlen, og de, der er døde i Kristus, skal opstå først. Så skal vi, der lever og endnu er her, rykkes bort i skyerne sammen med dem, for at møde Herren i luften. Og så skal vi altid være sammen med Herren. Trøst derfor hinanden med disse ord. Og disse vers, som Guds ånd inspirerede Paulus til at skrive, har været til trøst og opmuntring for Guds børn lige siden han skrev dem. Og på samme måde har Guds ånd inspireret Ellen White i bogen Mod en bedre fremtid, mod historiens klimaks,
i kapitel 40, som hedder Guds folks befrielse, der har Guds ånd inspireret Ellen White til i kronologisk rækkefølge at beskrive, hvad der sker, når Gud befrier sit folk. Her fremgår det tydeligt, at alle, der er døde i Herren under den tredje engels forkyndelse, at de vil blive øjenvidner til den største af alle begivenheder, Jesu komme på himlens skyer. De vil blive oprejst i en speciel opstandelse, hvor de sammen med de levende hellige, det vil sige de 144.000, vil være øjenvidner til genkomsten, beskrevet, som vi lige har læst på side 520. Det læste vi lidt før, det kommer igen. Snart kommer der en lille sort sky til syne i øst, omtrent halvt så stor som en mands hånd. Det er den sky, der omgiver frelseren, og som på afstand ser ud til at være hyldet i mørke. Guds folk ved, at dette er menneskesøndens tegn. I højtidelig tavshed stiger de på skyen, som den nærmer sig jorden, og bliver mere og mere strålende, indtil den er en stor hvid sky, der forneden stråler som en fortærende ild, og øverst er omsluttet af pagtens regnbue. Jesus kommer som en mægtig sejrherre. Og først derefter, det vil sige, når Jesus med engleskaren i al sin herlighed er kommet på himlens skyer, først da vil de troende fra alle tidsaldre opstå, når ærkeenglen, som er Jesus, kalder på dem. Og sammen med de 144.000 og dem fra den specielle opstandelse, samt dem fra den store opstandelse, vil de møde Herren i luften. Så Gud har igennem sin budbringer givet sin restmenighed dette løfte, at enhver, som er blevet lagt til hvile i Herren under den tredje engels forkyndelse, vil få opfyldt dette salige håb at være øjenvidne til Jesu genkomst. Det var det, som jeg havde forberedt her til den første afdeling.